Så gå en tur. Nu gå en tur. Gå en tur. Stille og roligt, stille og roligt. Så kom herover igen. Og så læg den ned. Sådan. Nej, så bare lad ham være. Sådan. Tror jeg, når ham prøve igen. Nej, jeg tror ikke, han skal prøve mere i dag, skat. Basse prøve. Basse, han er alt for stor til det. Ikke blive sur, Basse. Den er til at Nej, du skal ikke løfte mere på ham nu. Kom af ham. Nej, den her igen. En anden. Jeg har faktisk en anden. Det tror jeg heller ikke. Jeg har en anden. Det er en gul en. Ja, Ja. prøv at den i den her Så pas. er det aller sidste gang. Allersidste. Og så skal du løfte ham ordentligt. Løft ham ordentligt. Jeg kan ikke løfte ham. Du må heller ikke løfte ham på ham, skat. Se, så kan han lige sidde der. Jeg bærer. Nu vil vi gå en lille tur, stille og roligt. For han ikke falder ud. Og prøv at komme herover igen. Så synes jeg, du skal lægge ham ned og lade ham være, ikke? Den ler i. Det er ikke sikkert, at han gider at blive ved, skat. Nej. Ja. Prøv at gå ondt i hans ben. Nej. Jeg bærer ham. Spiser han din spand. Han skal finde sig i at blive båret på, men han må ikke bide. Ej, nej, rolig, Silje. Jeg vil gå ned nu. Ja, så læg spanden ned, og så kravler han ud. Se. Jeg bærer to. Nå. I den her. Så læg dem ned, så kravler han selv ind i dem. Jeg kan gul først. Okay. Jeg lægger den ned i. Og den dør op. Her sætter Det er sådan. Hvad er det, han hedder, skat? Buster. Ja. Læg spanden ned, du. Du er en bønspige. Her. Og her. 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 Han spiser en pind. Her i. Her i. Hold nu kæft. Det skal bare gå stærkt. Her i.